begge to. Til at starte med, så løber vi bare lidt rundt og afleverer til os selv. Og det eneste vi skal nu, det er sådan set at erklære hermed, at hallen den nu er åben. Den er klar til at tage i brug. Den er overdraget til jer brugere. Tillykke med det.